Hvis man hæver skatterne eller sænker udgifterne, så snakker man om stram finanspolitik, så klemmer man samfundsøkonomien lidt, og efterspørgselen falder. Og det skaber altså lavere BNP-vækst og øget arbejdsløshed, men også lavere import, fordi så køber sig ikke så mange importvarer, og det forbedrer så betalingsbalancen. Hvis man er i en situation, hvor økonomien er i krise, og der er mange arbejdsløse, så kan man jo skabe gang i produktionen ved at skabe efterspørgsel, ved at staten går ud og øger efterspørgsel. Og det kan staten gøre ved, at den bruger nogle penge, skaber øget efterspørgsel, for eksempel ved at sænke skatterne, eller man kan øge de offentlige investeringer, bygge motorveje, bygge nye hospitaler, renovere skoler. Man kan også påvirke efterspørgselen ved at give skattelettelser. Hvis man sænker skatten, så får folk mere at disponere over, og så går de ud og køber flere varer. Og når man køber flere varer, så øges produktionen, og så øges beskæftigelsen, og arbejdsløsheden falder. Så på den måde har politikerne et håndtag i statens finanser, som kan bruges til at regulere efterspørgselen. Hvis man prøver at øge efterspørgselen ved at sænke skatterne, øge udgifterne, så taler man om lempelig finanspolitik. Så lemper man økonomien.